Hej Pia. Jeg tænkte, det var tid til en lille videoblog igen. Og den her gang skal det handle om de hårprodukter, jeg bruger. For det synes jeg selv er rigtig sjovt at se ved andre. Og det kan være, at nogle af jer måske kan bruge et par af de ting, jeg bruger til jeres hår. Og mit hår er jo sådan rimelig fint og glat i det. Men det er egentlig ikke noget, jeg tænker sådan specielt meget over i forhold til, hvilke produkter jeg bruger. Jeg bruger mest produkter, som kan pleje mit hår i forhold til, at jeg får det afbladet. Men hvis vi starter med hårvask, så er jeg jo en af dem, som vasker hår stort set hver dag. Jeg prøver virkelig at nøjes med kun at gøre det 5-6 dage om ugen, men jeg gør det ret ofte. Derfor bruger jeg en naturshampoo sådan hver anden dag cirka, som er til daglig hårvask. Og de andre dage bruger jeg, dem har jeg vist jer før. De har det ikke så godt lige nu. De bliver mest lidt. Men dem her fra 3CME. Og de er altså super gode til mit hår. Balsam bruger jeg jo så hver gang jeg har vasket hår, ligegyldigt hvilken shampoo der jeg bruger. Men de gør mit hår virkelig blødt og gennemfugtet. Så dem er jeg faktisk ret glad for. De andre dage, der bruger jeg denne her fra L'Oréal, som er en silver shampoo. Som er med til at trække det gule ud af håret, hvis man nu får det bleget. Og jeg har egentlig ikke sådan super meget at sige. Altså jeg kan godt se, at den har en effekt. Men jeg tror, man skal bruge det hver dag, hvis man sådan virkelig vil have det der sådan sølvskær i håret. Men jeg vil egentlig hellere bare have, at det bliver ved med at være lyst. Så jeg bruger den sådan et par gange om ugen cirka. I forhold til kur, der har jeg en klar favorit til jer, der har lyst hår. Og det er den her lille farvebombe. Man kan få dem til alle hårfarver, så det er jo bare med at finde en, der passer til jeres farve. Den her, jeg bruger, den er til platinblond. Jeg kan lige skrive nummeret på den nede bagved. Men den er virkelig god. Og klart en, som jeg vil anbefale, og det er sådan en, som jeg bare vil købe igen. Det er jeg helt sikker på, når den her den er tom. Den har også ligesom sølvshampooen en blå farve, og man lader den sidde i sådan 3 minutter cirka. Du kan også bare bruge den som en balsam. Og oveni at den gør håret rigtig blødt, så har den altså også en virkelig god effekt på farven. Jeg får tit at vide, at det ligner, at jeg har fået farvet hår, efter jeg har brugt den. Så det er jo kæmpe bonus. Det er klart min favorit. Så har jeg for ikke så lang tid siden købt en ny hårkur. Og jeg plejer egentlig at bruge, det har brugt den for Redken længe, der hedder All Soft. Men nu har jeg prøvet at købe den her for Ofluido, fordi jeg egentlig er ret glad for det mærke i min hårolie. Jeg har ikke taget den i brug endnu, så den må I lige vente og se. Men jeg kan i hvert fald godt lide deres produkter. Og så dufter den bare mega godt, så måske også en løsning til jer. Det er en kur, som går ind og gør håret rigtig fugtet også. Mit hår har tendens til at blive lidt tør og kruset, så måske skal jeg prøve den. Og i forlængelse af det, så er det fordi, at jeg bruger den her hårolie, også for Ofluido. Det er derfor, jeg købte kuren, som jeg er super glad for. Jeg synes virkelig, den er god. Den bruger jeg en 3-4 gange om ugen, vil jeg tro, efter jeg har vasket mit hår. Den er også rigtig god til at bruge, inden I skal varmebehandle jeres hår, altså føntørre det eller glat det. Der har det også en beskyttende effekt. Helt sikkert også en favorit, og så dufter den så godt, lidt vaniljeagtig. Den er virkelig god. Og noget, jeg har også den her fra Ossie, det kender mange af jer jo. Det kan man købe i Matas. Jeg købte den her til sådan lidt ustyrligt hår. Men for at være helt ærlig, så gør den ikke noget særligt for mig. Jeg synes ikke, mit hår bliver særlig blødt af den, og jeg synes ikke, det har nogen effekt. Men jeg skulle selvfølgelig lige prøve den, og det kan også være, at der findes jo så mange af dem. Det kan jo være, at der er andre af dem, der er bedre, men jeg er ikke super begejstret. Jeg bruger den måske en gang i ugen som en balsam, egentlig. Lige lade den sidde i en 3-4 minutter. Men den kan jeg ikke lige sige skal købe, selvom jeg ved, at der er rigtig mange, der er begejstrede for Ossies produkter. Noget andet, jeg bruger sådan til leave-in i håret, det er den her fra Bedhead,
som er en man putter i spidserne, til sådan ligesom at samle dem og fugte dem. Den er jeg også rigtig, rigtig, rigtig glad for, faktisk. Hvis jeg har lidt travlt og sådan noget, jeg kun lige har tid til at føntørre håret, og jeg skal ud af døren, så putter jeg enten den her i spidserne, for at de bliver lidt mere samlet, og det ikke sådan stritter ud over det hele. Eller også så bruger jeg en anden fra Bedhead, den her Dumb Blonde, også rigtig, rigtig god. Den bruger jeg egentlig sådan lidt i hele håret, hvis jeg ikke lige gider glat det, eller hvis mit hår lige skal have en pause fra alt det. Tager lige en lille smule ud af det. Dufter så godt. Lidt af sådan noget Barbie, jeg ved ikke hvorfor, men det dufter rigtig godt i hvert fald. Og gør håret rigtig, rigtig blødt. Og lige putter lidt på fingerspidserne, og så kører det igennem, og så ligger det så egentlig rigtig fint ned. Ligesom hvis du har glattet det. Det har i hvert fald en rigtig god effekt for mig. Så det vil jeg klart også anbefale. Hvis jeg ønsker lidt mere kruset hår, så bruger jeg den her Dusted, som I helt sikkert også kender. Til lige at få det rodet lidt rundt, så det ikke er så fint et look. Eller også bruger jeg den her fra Gunbrit, samme effekt, der hedder Stardust. Den her synes jeg godt kan føles lidt underlig i håret, og jeg skal faktisk vaske mit hår et par gange, før jeg føler, at det er ude. Det er som om det er sådan suger shampooen til sig, når jeg vasker det, efter jeg har haft i. Og det gør den her altså ikke. Måske har den her lidt mere hold, men den her giver det måske sådan lidt mere naturligt fald, altså. Men det er måske afhængigt af, hvad for en hårtype man har. Men til glat hår, der vil jeg nok sige, at den her er mere behagelig at have i hvert fald, og du kan lettere ligesom ret på det i løbet af dagen, synes jeg, uden at det bliver så ulet. Det var de to. Og efter jeg har fået page, har jeg også, som jeg har set nogle gange, kørt mit hår helt tilbage. Sådan helt slik glat. Og der bruger jeg den her Vox fra Goldwell. Den jeg har fået af svigermutti, hun er jo frisør. Og den har altså et super godt hold. Man bruger ikke særlig meget af den, og den skal bare i vådt hår, efter man har været i bad. Så redder du bare tilbage, og så putter du den her i, og så holder det altså rigtig godt. Og det samme kan man jo gøre med langt hår, hvis man gerne vil have det slikket tilbage i en knold for eksempel, eller bare løst. Den er rigtig god. Uundværlig i hvert fald til sådan en frisyre. For mig. Hårspray har jeg faktisk ikke noget krav til, hvad skal være, enten at den skal holde rimelig godt. I løst hår, som min frisyr er nu, der bruger jeg faktisk aldrig hårspray. Det gør jeg først, når jeg har sat det op, for at det kan holde. Og lige nu der har jeg den her fra Schwarzkopf. Super god, og fået ved frisør og svigermor. Og så har jeg den her fra L'Oréal Elnet, som er en gammel klassiker. Men jeg er faktisk glad for dem begge to. Jeg synes, de er gode. De er begge to et rimelig godt hold, synes jeg. Det var hårspray. Så tror jeg vist, vi er ved at være omkring det, jeg bruger. Altså, jeg bruger selvfølgelig mange små ting, men det er sådan de ting, som jeg har en mening om, eller som jeg i hvert fald gerne vil have igen. Og jeg skal nok lige skrive nedenunder, hvad det er, jeg har snakket om. Og så håber jeg, at I kunne bruge det til noget. Og så må jeg jo spørge, hvis der I har nogle spørgsmål. Hej hej.